Ja, det er fint. Det er en sang, der hedder Jeg er en mand. Og jeg vil godt lige høre, om jeg kan få jer til at knipse med fingrene. I må gerne være med. Nå ja. Ja. Jeg går uden underbukser. Jeg banker alle dukser. Jeg må rige mit hår på brystet. Mads Mikkelsen er rystet. Jeg er en mand. Sådan. Så kællinger bare kom ind, hvis I vil mærke en rigtig mand. For nogen er det lykken at passe børn og stå i køkken. Jeg siger skråt op, jeg vil hellere passe min krop, for jeg er en mand, som kan. Så kælling op, bare kom an, hvis I vil prøve en rigtig mand. Den mindste smule muk, så går jeg på druk. Det er ikke bare kruk, men hold kæft, hvor er jeg smuk. For jeg er en mand. Sådan. Så kællinger bare kom an, hvis I vil prøve en supermand. Jeg boller kun med damer, der ser ud som på reklamer. Jeg har bollet 14 stykker, så de må da gå på krykker. Jeg må kunne noget, der får damer til at dejse. Jeg er til med lukket kæften, selv på Lotte Heise. Jeg er en mand, som kan. Så kællinger bare kom an. BS er det rene vand. Piger, vil I prøve noget nyt? Så bliver I ikke snydt. Skal I op og skrive på skyen, så husk, når skulder er i byen. For jeg er en mand, som kan. Så kællinger bare kom ind.